Ja, goddag, Tibi Sørensen her. Jeg vil gerne fortælle om luftfortelt til Harald Nyborg. Hvor meget du indtaget kan have ind i sådan et fortelt og sådan noget slags ting. Først så vil jeg starte med at sige, at inden for den ene, den er cirka 3,90 m og 2,5 m bred. 2,5 m bred og 3,5 m lige knap 4 m lang. Men hen i den ene ende, der har jeg en gasovn, og så har jeg et en gasovn med gasblus, så har jeg et glasbord, og det er lavet af sådan noget flette noget, altså flettebord med glas, og så har jeg sådan en flettestol med puder til. Så ud af det, så har jeg et hvidt skab, der næsten går op til brystkassen med tre skuffer i, og der skal jeg så have mikroovn til at stå oven på det. Og så simpelthen så bevæger sig længere, altså nu er vi ude ved yderkanten, er ikke end vi kan ud ved yderkanten af fortællet. Så har jeg et spisebord med en vinyldug, og så har jeg tre stole, fordi jeg plejer nok ikke at få mere end, tre gæster. Og så har jeg købt et blåt gulvtæppe inde ved Garant, som lige passer i størrelsen. Det koster mig 2.500 at købe sådan et blåt gulvtæppe. Og man skal ud til nogle af de større virksomheder for at få ordentligt forskellige farver at vælge imellem. Ja, så dur det ikke, det er små enheder. Men så ud over det, så ved siden af spisebordet, der har jeg så en gæsteseng. Som en så gæstemadras og gæste hovedpude og dyne, jeg skal gerne købe nyt af. Det kunne man gerne købe nyt, for det er ikke så dyrt. Så man kan slå op af campingvognen, når det er dag, og så kan man så slå ned, når man har overnattende gæster. Og så har jeg selvfølgelig en fodskammel til at kunne komme ind i campingvognen. Men udover det, hvis du har en gæsteseng og en fodskammel til at komme i campingvognen og en flettestol og et glasbord, en gasovn og en lille kommode, spisebord og tre stole, så har du faktisk ikke plads til mere ind i det fortelt. Så er faktisk al pladsen brugt op. Så sådan det. Ja. Så det var lige mig herfra. Og så har jeg så lavet, ud af det der fortæl ved Harald Nyborg, så har jeg så lavet langs campingvognen nede ved hjulene, der er sådan en stor hul, hvor der kommer luft ind. Så der har jeg lavet sådan en form for slags L. Jeg lavede en form for slags L-formet træplade, som jeg har malet sort. Og så noget af træpladen, det kommer ind under gulvtæppet, og så resten af træpladen. Nu skal cirka regne med 38 cm ned fra græskanten og så op til campingvognens kant. Og så det tager det ikke for vinden af. Så det meste er der ikke, kan jeg lave ud af træ. Så jeg skal selvfølgelig have en velkomst. Velkomst, hvad hedder det? Madras til at komme ind til at stille skoen på. Og så skal jeg selvfølgelig også have kulørte lamper i loftet. Så Det kommer til at blive rigtig stemningsfuldt, når jeg engang kamperer, så man skal også passe på, når man lukker luft ud af dæk til både campingvogn og både trailer, så skal man nogle gange tænke, at man kan godt komme til at lukke så meget luft ud, at du faktisk kommer til at punktere dækket. Så det kan godt være, at man gerne vil sikre sig for teori, men man kan godt komme til at ødelægge det på den måde, så det skal man lige tage i betragtning for. Så. Ja. Men hej.